Godmorgen, juhu. Hej venner, og velkommen til endnu en video. Juhu. Jeg har egentlig valgt, at her i den her tid, hvor at der er lockdown, og jeg ikke laver så meget andet end mit arbejde, og sådan har lidt, jeg har faktisk præcis samme tids overskud, som jeg havde, da jeg startede, eller var almindelig fysisk på arbejde. Men nu hvor jeg er hjemmegående, kan jeg så sige det, og har sådan lidt mere tid til at se mine venner, og sådan komme ud i vejret, og bare lave noget af det, jeg også godt kan lide ved siden af at arbejde på efterskolen med dans, så har jeg valgt, at jeg prøver så meget som overhovedet muligt at vlogge hver anden dag. Det betyder så, at jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan uploade vlog eller videoer hver mandag, onsdag og fredag. Så holder jeg fri hen over weekenden, og så filmer jeg så i løbet af weekenden også, hvor jeg så uploader noget om mandagen. Det er egentlig sådan det, jeg har sat mig lidt op for nu, fordi jeg synes, det er vildt hyggeligt for tiden at lave det, og nu hænger jeg også ud sammen med mine venner, som kan være med til at lave noget hyggeligt og skabe noget sammen med mig til jer, som viser en helt almindelig hverdag og hygge sammen med venner, så selvfølgelig er det også bare en god ting-agtigt at få med. Derfor så har jeg valgt at udfordre mig med at skulle uploade mandag, onsdag og fredag fra nu. Så hvis I stadigvæk har et eller andet, som I godt kunne tænke jer sådan at se eller vide, så må I endelig gerne skrive noget i kommentarfeltet, eller I må gerne skrive til mig på Instagram. Besked skal nok også svare derinde, eller tage det med i en video. Skriv til mig for del en dag, hvis I har lyst til at vide et eller andet bestemt, eller godt kunne tænke jer at se et eller andet. Så vil jeg hellere end gerne gøre det. I dag er det mandag den 25. januar, og jeg har en aftale med Julia om, at jeg skal hjem til hende og redigere den video, som er blevet lagt op i forgårs. Det skal jeg hjemme have gjort hos hende. Inden det, så vil jeg lige ud tage noget morgenmad. Efter at spise morgenmad, så vil jeg gå i bad, og så går jeg hen til hende. Og det er så fedt, fordi at Julia og jeg, også Signe og Sofia, bor samme sted. De bor 2 gader væk fra mig, så det er sådan, det tager 5 minutter at gå derhen. Og det er bare så fedt, fordi at vi kan lave en masse ting sammen. Vi kan gå en hurtig, spontan tur, hvis det er det, man har lyst til. Eller vi kan sidde og arbejde hjemme hos dem, eller omvendt. Men vi sidder ikke herhjemme hos mig, fordi jeg bor på et værelse, og jeg har ikke noget sted at sidde. Snak, Mikkel. Vi ses lidt lidt i hvert fald. Nu har jeg sgu været i bad og er hoppet i total afslapningstøjet som sædvanligt. Jeg har de her bukser på fra Urban Outfitters, så har jeg min Adidas trøje på fra New York. Det er total hverdagstøjet lige nu i det her lockdown her, så jeg bliver nødt til også lige at sige, at til jer, der følger med på min Instagram, og som også følger med herinde, så ja, jeg går rigtig meget i de her joggingbukser her, men jeg har forskellige farver, og jeg har forskellige modeller. Jeg har flere par her i de her grå bukser, og jeg har også flere par i de sorte, når jeg er sådan, men lige pt. Der går jeg rigtig meget her i de grå, fordi det bare er dem, jeg hygger rundt i. For det meste også, når jeg er hjemme, har jeg ikke rigtig bukser på. Altså sådan, jeg har undertøj på selvfølgelig, men jeg går ikke rigtig rundt i bukser herhjemme, der går jeg egentlig bare rundt og slapper af. Og så når jeg først skal ud, så tager jeg først bukser på der. Det lød forkert. Men, forstå mig ret, jeg bruger mine bukser, når jeg er ude. Så det er ikke bare fordi, jeg ligger herhjemme og lumrer i dem, det gør jeg simpelthen ikke. Og jeg er meget sådan en, der går op i at vaske mit tøj nærmest konstant. Også lige så snart, vi har slået en brud i den, så skal jeg vaske mit tøj. Men nu pakker jeg min computer, og så tager jeg hen til Jule og laver videoen, som I forhåbentlig så i mandags. Så det vil jeg til hjem og lave nu, så jeg vender tilbage, når jeg er derovre. Jeg tror lige, jeg sætter mig over og venter på Nat og dem. De vil åbenbart gerne ryge en smøg. Så jeg gider ikke til at gå op for at gå ned igen. Så jeg kan lige så godt sætte mig her og vente på dem. Hej! Hej, skatte. Hej, skatte. Hej. Hej, McPick. Kravl, Nat. Kravl. Yahoo. Signe, hun er i skole på Zoom, og Nat, hun må ligge. Hun skal tegne. Julle er i skole. Nat, hun gav mig den der trøje der, som Julle nu har fået, og det er fra Nat til os begge to, men Julle har fået den nu. Den dufter af glæde, fordi du har vasket den, og du vasker med. Fucking lækker duft. Det er sjovt, det siger alle. Det siger, at jeg... Hvad er det for en duft, du bruger? Det er noget for Netto. Nu er jeg er kommet her til Julle, Signe og Nat, og jeg var lige faktisk inde og købe en salat, og så var jeg også lige i Irma og købe en noget solvand. Og det her, det er altså de bedste. Jeg siger det bare til mænd, som ikke vil have dårlig sædkvalitet, de skal købe økologisk. Altså alle mænd, der ser med derude. Jeg vil også økologisk, jeg sagde.
Nu er jeg sidder og redigerer. Jeg tror også Nat, hun redigerer julelæser til eksamen og Signe i skole. Så det vil jeg lige gøre lidt nu, og så kan jeg vende tilbage senere, hvor at der er sket lidt. Så, men nu skal vi bare være produktive i hvert fald. Ikke, Jule? Jo, det skal vi. Det skal vi. Men vi ses om lidt. Hej, ja. Der kommer altså en forståelse ved det, er, at man er nødt til at se gennem dybde med folklore. Elgar siger hej, det kan man også med Andy Brown, som taler om identitet, som essens eller præcis. Det faldt jo lidt af. Ja, det lød lidt sådan. Julie, jeg kan ikke åbne den der. Nu vil vi sætte os ind og spise noget frokost. Jeg har bare lige købt den der salat af Fakta. Det ser ikke sådan totalt nice ud, men den er sund. Og så er der dressing på, og det er det bedste. Men vi skal sidde og redigere video, vi skal læse til eksamen. Signe er i skole, og Nat skal også redigere. Vi skal egentlig bare sidde og være produktive, så det er jo bare dejligt. Og vi nyder det så meget. Jeg elsker at være hjemme ved Jule og Signe, hvor vi bare kan sidde og arbejde og nyde hinandens selskab, selvom at vi ikke sidder og prabler løs sammen, at vi bare sidder og hygger i selskab og laver produktive ting. Det var altid godt. Så det vil jeg gå ind og gøre nu. Let's go. Ses. Signe, hun er stadigvæk i gang med skole. Hun skal nu til at glo på sig selv ind i spejlet, og så skal hun tegne sig selv bagefter. Hun er rigtig smuk. Smuk, Signe. Signe, du skal glo på dig selv ind i spejlet. Kom. Godt, Signe. Du skal lægge mærke til alle de flotte træk, du har. Flot og lækker og smuk, du er. Okay, så lidt skæv. Nej. Du er flot, skat. Ja. Nå, god fornøjelse. Update er, jeg har redigeret video færdig. Jule er på arbejde, færdig med at læse, og jeg er i gang med at redigere thumbnail. Det er egentlig bare lige det, der sådan lige er update. Jeg overvejer lige at opdatere min Instagram med et nyt billede. Men jeg ved ikke lige... Jo. Det gør jeg lige. Ja, jeg skulle helst ikke forstyrre, fordi Julie er på arbejde, så jeg skal holde min... Men nu hvor jeg er færdig med den video, som er blevet lagt ud i mandags, så vil jeg nu lige bare lige sidde og chill lidt, og måske begynde at redigere den her, til den er klar på onsdag, og som I så ser nu. Men det er egentlig bare lige opdatering for nu, og så opdaterer jeg bare lidt senere, tænker jeg, fordi der skal ikke lige så meget nu. Yes. Og jeg kan lige også sige, at Signe, hun har været i skole nu, og Nat, hun er gået, så hun er også lige gået, og jeg tror, hun kommer tilbage senere. Det er bare lige opdateringen her. Opdatering herfra, jo. Nå, Jule arbejder stadig. Nat, hun er kommet tilbage og sidder og redigerer, og så er Johan også kommet. Johan. Har du et godt dagens citat? Ja. Dine dårlige vaner slår dig ihjel, men dine gode vaner redder dig ikke. Don't start training. It's not worth it. Jeg rykker. Jeg er i gang med at pakke mine ting nu. Jeg følger Nat hjem til Vesterport. Og så skal jeg finde noget mad derefter. Jule, hun er stadig på arbejde, så vi vil ikke forstyrre hende længere. Nu har vi siddet her længe nok. Nu vil vi smutte hjem. Hver især, og så kan det være, at vi ses måske senere. Det ved man aldrig i den her gruppe her. Ses altid. Der er meget mørkt, ikke? Men hej hej. Nu skrider vi. Nu gider vi ikke mere. Vi gider sgu ikke være. Nej, vi gider ikke. Det er fucking lort. Altså, seriøst. De er syge i hovedet. Ja. Jeg siger det bare. Okay, venner, jeg giver lidt hurtigt en opdatering herfra. Jeg har gået med Nat hele vejen hjem til Vesterup. Og nu går jeg egentlig bare lige rundt inden sådan i Indre By, i nogle af de hyggelige gader derinde, for bare lige at nå nogle af mine skridt. Jeg har virkelig kun gået 1400, og det er altså virkelig ikke særlig mange, hvis man gerne vil sådan opgive 10.000. Og det prøver vi sådan lidt, men det har jeg sgu ikke rigtig noget i dag, men sådan er det bare. Jeg har siddet hjemme ved Jule og redigeret video. Den er ude. Gå ind og se den, hvis I ikke har set den. Jeg vil egentlig bare nu gå hjem og lige have fundet noget mad på vejen i hvert fald. Og jeg tænker egentlig, det bliver den nemme løsning på Mac'en eller et eller andet. Så men det var bare lige en opdatering herfra. Venner, jeg er nu hjemme, har taget Mac'en med hjem, og det var sgu lige, hvad det hurtigt sådan blev til. Jeg er, kan mærke mig selv, at jeg er inde i sådan en vildt dårlig periode, hvor jeg sådan har lyst til at spise alt muligt usundt, og at jeg ikke rigtig sådan tænker over, hvad det egentlig sådan gør, når jeg egentlig har spist det, fordi når jeg spiser det, er jeg jo bare mere sulten. Altså sådan, du bliver ikke mæt af, jo, du bliver mæt i måske 20 minutter, og så har du lyst til at spise noget mere derefter. Det er så dumt. Det er ikke noget nærende mad, som er godt for en. Det er så dumt. Men jeg er inde i sådan en periode, og så et eller andet sted, nu er det den 25. januar, så jeg overvejer lidt at være sådan, Mikkel, når det er den 1. februar, så strammer du mere an, og så bliver du nødt til at ændre nogle ting.
Så det måske jeg egentlig skal gøre, det at lave den challenge, og nu hvor jeg også hørte på det, eller hørte mig sige det. Hvis nu vi siger, at det her det var hver anden dag, at jeg gjorde det her, så skal det kun være en gang om ugen, hvis nu at man skulle sige det på den måde. Så det er lidt en challenge at lave for mig selv. Men nu er jeg kommet hjem efter at have gået lidt flere skridt. Jeg kan slet ikke snakke, fordi jeg også fryser helt meget. Men jeg har gået nogle skridt, og jeg er kommet op på... Jeg startede med hjemme ved Jule og dem at være på 1400. Så da jeg var hjemme ved nat-agtig, var jeg på 38. Nu er jeg på 6158 skridt. Det er meget rart. Men man vil jo rigtig gerne op og ramme de der 10 kilometer, så jeg overvejede lidt at, eller 10.000 skridt hedder det, at gå en tur rundt om søerne efter jeg har spist lidt senere. Så det tænker jeg faktisk, at vi gør. Det er også en aftale, jeg nu har lavet med mig selv. Men jeg sætter mig til at spise nu, og slapper lige en lille mule af. Juhu, venner, jeg er nu tilbage. Jeg er nu tilbage fra min gåtur, har gået over 10.000 skridt, så det er jo bare skønt. På vejen, der mødte jeg lige, eller det var faktisk meget spontant. Jeg gik ned til Nat, som var sammen med Barra. Og på vejen, der havde jeg lige lyst til lidt snacks, til at jeg kom hjem. Så jeg købte Polly. Jeg ved godt, hvorfor jeg er normalt ikke til lakridser, men de her så bare sådan lidt indbydende ud, så købte jeg dem. Ja, der er egentlig ikke så meget andet at sige, end at det var i dag, hvor det var mandag den 25. januar. Der ville ikke ske så meget andet, end jeg ville lægge mig i min seng, enten at læse eller se noget serie. De sidste par dage har gået lidt for meget med at gå i seng imellem klokken 1 og 3, og det skal jeg helst ikke gøre i dag. Så nu må jeg lige tage mig sammen til at gå tidligt i seng, frem for at gå sent i seng og bare tænke, at ja... Det skal jeg ikke. Tak fordi I gad at se med i den her video. Sorry, at videoerne minder lidt om hinanden, men vi kan ikke rigtig gøre andet end det, verden tillader lige nu. Så jeg håber, at I stadigvæk synes, at det er bare lidt hyggeligt at se med i hvert fald. Jeg vil gøre mit for at lave lidt anderledes content, nu længere vi kommer, eller videre vi kommer i alt den her lockdown. Så, men hvis I synes, der er et eller andet sådan spændende eller sjovt, I gerne vil se, så husk at skrive det i kommentarfeltet. I må også gerne endelig smide et like, fordi så ved jeg også godt, hvad I synes. Synes om videoen. Så lad os gøre det, og måske prøve at gøre noget nyt, selvom jeg tror ikke rigtigt, det kommer til at ske, men hvis I har set med hertil, så skal I skrive lakrids i kommentarfeltet. Så tak fordi I gad at se med, og vi ses bare i min næste video, som kommer ud på fredag. Vi ses.